Så er jeg også klar. Jamen, Augusti vinder 2-1. Kan du ikke lige tage os gennem kampen? Hvad var det for en kamp? Jamen, i starten så var det lidt huller til bulter, og vi skød bare lange bolde, begge hold. Eller mest Lyngby, men ja. Og så i anden halvleg blev det lidt mere rigtig fodbold, og så fik vi scoret til 1-0 på straffespark. Og så scorede de på en rebound. Ja. Og så, til sidst, så scorede jeg så. Hvem forklarede målet? Ja, den bliver sendt i dybden, og så dribler jeg så forbi deres midterforsvar og skød den ind. Og jeg tænker, I lød ret glade. Ja. Det var et dejligt mål. Ja, det var også en kamp, vi havde set frem til at vinde. Og kan du sætte lidt over på hvordan det har været for dig at skifte fra Hjørring til Brøndby? Der er langt jo. Ja, altså, det var lidt svært i starten, men hvis de har taget godt imod mig, og så bor jeg over på Brøndby Idrætsefterskole, som også er fedt at bo der. Så du faldt godt til? Ja. Ja. Og hvis du skal beskrive dig selv til Brøndby-fansene, som måske ikke kender dig, hvordan vil du så beskrive dig selv som spiller? Det ved jeg ikke. Sådan hurtig. Ja, jeg ved det ikke. Brøndby! Ja. Det er fucking klasse. Yes, man! Yes! Klasse! Glade drenge. Ja. Men du bedunder mig, at du spillede 8'er i Hjørring. Spiller du venstreback her? Ja, jeg spillede 8'er i Hjørring for det meste. Og så nu er jeg så blevet venstreback, så jeg er sådan lidt en offensiv venstreback i hvert fald. Så jeg skal lige vende mig til positionen lidt mere. Men det kan I bruge det i dag? Ja, det er rigtigt. Tak for det, August. Tak.